Her ser vi en kolbe med vand med indhold af H2. Og nu vil jeg hælde mit brunsumoblod indikator i. Og som vi nu kan se, er H2'en blevet gul, når vi lige shaker den lidt. Som hun sagde før i tiden. Ja tak. Og nu hælder vi vores natriumhydroxid i. Ja, som vi nu kan se, er den nu blevet blå frem for pissegul. Og ja, det var så dagens fun fact med Wheelie. Ja, vi ses i morgen.